ved. Mike Santos jagter den der. Uha, det kan give en mulighed. Leisands med masser af plads. Afslutning. Uha, den skal han fange derinde. Grydebust bliver taget på fladfødder, ser det ud til Brisola. Der slår den ind langt ud fra. Ja, det er frygteligt. Det første skud, de har inden for målrammen. De har jo ikke haft noget andet end et hovedstød. Men det her, det er ikke godt. Leisands, der ligesom i parken, der han, hvor han sparker på stolpen, får pladsen til at drive den frem. Og så det her korte hug. Ej, den dækker, jeg mener, han skal ud til den, du, Rødebust.